Velkommen til endnu en video her på kanalen, og velkommen til endnu en video fra Majesøsten 2023. Jeg har taget en tur til Arden i dag, hvor der kører en den der 98.000i, som er i gang med at snit majsen hernede. Som I kan se, jeg ved ikke om I også kan se det på kamera, men der er faktisk der er desværre ret fugtigt rundt omkring, så der er nogle bløde pletter på marken her. Specielt når du kommer med en fuld læs i vogn, så er det svært at trække den rundt i de huller her. Men ud at skyde lidt video den her. Og det er lidt vildt at se, fordi i den sidste video, hvor jeg var ude og filme den her Veteran Majestad, hvor at den største snitter var den her Dronningborg D5500, som kørte med en 3-rækkers bord på. Så kørte John Deere'en der med 12-rækkers og en lidt anden hastighed også på maskinen. Så der er sket en del på de 40 år. 40 års forskel er på de to maskiner der. Men den er sulten i hvert fald, den der her. Der bliver kørt frem med en del traktor. Jeg tror der er et stykke hjem til gården. Og man har jeg tror det er en 84-80'er Mads Fjørgensen, der kører der. Og så er der også en anden 84-80'er Mads Fjørgensen, som er kørt hjem til gården. Men jeg spurgte i går, om jeg kunne komme ud og filme herude, fordi det var i området. Og så har han smidt et blankt rør på den traktor, jeg har i anledning af, at jeg kommer forbi, så det er sådan rimelig cool. Men ja, den brøler i hvert fald. Så lad os prøve at vise lidt klip af majsøsten her, og af snitteren af de forskellige traktorer også. Og så tænker jeg, at vi ses op ved bilen, så prøver jeg at sætte dronen op lidt senere. Så nyd lidt video her af snitteren og de forskellige traktorer.
så fik I se lidt af majssnitningen her, både fra jorden, fra kameraet der, så også fra dronen af. Og de kører videre hernede, og som I kan se, så er det altså ved at være noget fugtigt rundt omkring. Og det sidder også fast, når det er, at de kommer i fuld læst på vognen, der er så det svært at få dem med over bakken osv. På de bløde pletter. Men snitteren holder dernede. Jeg mener, der var et par stykker, der sad fast, desværre. Så han hjælper lige med at trække dem fri og så videre. De mangler 400 hektar, der skal snittes her, ud af 1000. Så lidt over halvvejs i det, der også mig synes der. Jeg tænker, jeg kører en tur med traktoren hjem og lige ser stakken derhjemme, og så se, det skulle være en halv stor stak, nemlig de har tæt på 4000 kører her nemlig, så det er en forholdsvis stor bedrift, og en stor sak fik jeg at vide derhenne, så jeg tænker, jeg kører hjem og kigger, hvordan det ser ud. Gården den ligger 20 minutter herfra, så det er ikke sådan voldsomt langt væk. Så lad os prøve at køre en tur. Så kom jeg hjem til stakken her, og som I kan se, så er den vanvittig lang her. Jeg tror, han sagde, at den var 200 meter, og så 8 meter op på toppen i højden. Og jeg kan ikke huske, hvor bred den var, men sådan rimelig bred. Og så kørte de med en 84-80'er i stakken der også, og en 76-20'er. Og det tager der også cirka en halv time i bilen ude på marken af, så nok en time i traktor. Jeg kan forestille mig lidt over en time faktisk i traktor, hvis du skal hele vejen rundt. Så der er et stykke vej ude på marken af. Men fedt nok ikke lige at komme hjem og se stakken her også. Og jeg tror egentlig, at det er det for den her video. Så tak fordi I har set med. Jeg tænker, at vi ses i den næste video, som kommer her i weekenden, hvor jeg regner med, at jeg skal en tur til det sønderjyske og filme noget snitterdag. Så husk at blive hængende.